God aften. Det er ikke rigtig aften nu, men vi siger bare god aften. Klokken 15 nu. Jeg blev færdig med at læse om gammel russisk kampvogn, der hedder 34-65. Jeg mangler at uploade den danske video. Så godt tænke mig at læse videre måske. Jeg vil lige ved at oplade kamera her. Men jeg er også sulten hele tiden, så det er bare ikke så godt, når jeg skal tabe mig. Jeg har spist helt vildt i weekenden, jeg har spist. Jeg ved ikke om det var lørdag, så jeg spiste en halv kilo med medisterpølse lørdag og en pose kartofler med sovs. Der er sådan en god bolle her, man lige spiser og spiser aftensmad to gange. Og lidt god pølse tilbage og ost. Der var sådan en stump hvidløgspølse, der gemt sig et eller andet sted her. Jeg tror den er okay stadigvæk. Så lad os lave sådan en. En hyggebolle. Så ellers er jeg ved at være træt med småfuser også. Jeg kan godt tænke på at finde på at gå i varmt bad. Eller småfuser. Så jeg kan også finde på at bare gå i varmt bad og så hoppe i, hoppe i seng. Og så se Star Trek. Jeg har brugt det helt over på. Ikke den der, også den der gamle Star Trek, den originale der fra 1968. Jeg har brugt 11 måneder på at se den der, men der er så også 175 episoder af den her. Jeg mangler lidt over 10, så jeg har altså set 165. Så jeg også ved at være lidt træt af, men jeg vil gerne se noget andet noget på Netflix. Så lad os lave en dejlig mad her. Vi skal spare lidt på den dyre ost, men vi har også lige købt en masse. Lad os bare tage to skiver. Vi har lige købt to pakker ost i liter. 7 kroner stykke der. Her er lige det, der jeg også købt et pakke toiletpapir. Ja, der var sådan to ost til 20 kroner stykke her. Riberhus. Så lad os bare spise noget ost. Det smager jo dejligt, ja. Men altså, man behøver ikke noget pålæg. Man kan bare spise det, som det er. Det er ikke så spændende. Måske kunne bare bruge det er måske lige lidt voldsomt. Det er den der har ligget og gemt sig. Jeg tror skam godt, man kan bruge den nu. Vi kan lige skære ud af siden af her, smide den op. Ja, for det er altså bare få det spist. Og så skal jeg lige endeskiven af her. Så det er nok lidt meget pølse på. Og så er den også væk. Så ellers skulle vi gøre det anderledes, skulle putte noget andet noget på, så kan jeg bare lave noget mere mad også, så selvfølgelig, vi kan bare riste de her. Riste de der, og så putte noget andet noget på der. Og jeg overgår ikke binde og træk, overgår ikke binde den knude op nu. Så lad os bare riste det her så. Fordi der er ikke så meget puls. 4 skiver på. På de små mader, så putter vi noget andet på de her. Piller osten af igen. Putter noget andet, hvad skal vi putte på? Og det der pikantost. Så lad os lave sådan en osteorgie. Osteorgie. Mandag aften. Så det kender jeg nu ikke video, men kender bare min aftensmad. Så det er noget med, ellers var der rigtig lun, når det blæser helt vildt derude nu, tror jeg. Storstrømsbroen er lukket for vindfølsomme køretøjer, det er sådan noget som campingvogne og sådan.
Så smager dejligt, pikant ost. Smid ud. Kan fortsætte her. Og så skal vi putte noget sennep på os. Skal vi putte sennep på os. Og salt os. Så skal det hele have kommet på. Lige prøve at sætte et par peberne salt. Lad os lige spise først, for det er så lidt hurtigt koldt. Og jeg er tørstig også, men jeg har ikke tid til det nu. For nu skal vi spise. Jeg har mest lyst til at bare hoppe i seng. Lige hoppe i et varmt bad igen, og så gå i seng. Så lige bruge mit dåsestativ. Jeg er ikke helt færdig her. Jeg skal lige sidde og kigge lidt, om der er noget af det der download-datter. Så er jeg klar til, hvad jeg skal læse næste gang. Men der er en masse, der uploader nu. Min internet er meget langsomt. Sidst når det begynder at blæse, så bliver min internet langsom eller en grund. Men jeg vil lige sidde og spise det her.